Jeg har fået besøg i studiet i dag af Niklas Sahl. Velkommen til dig, Niklas. Tusind tak. Niklas, det er jo et stykke tid siden, du var her sidst, og da du var her sidst, der spillede du din nye single dengang, ja, Planets, live. Og jeg kan huske, at jeg sagde, at dengang jeg bragte interviewet i radioen, at han bliver simpelthen den nye stjerne. Er du blevet det? Nej, det tror jeg ikke, jeg trods alt. Er du sikker? Nej, det ved jeg ikke. Jeg er jo, altså, det er jo gået fremad i siden i hvert fald, ikke? Så det der med, at man kan mærke, at det, der er sådan et fremskridt, og jeg arbejder virkelig også meget, og nu har vi lige været ude at rejse med os og sådan noget der, for at bygge videre. Så jeg tror, at jeg gør i hvert fald mit for, at det skal gå i opfyldelse. Ja, men du føler ikke som den helt store popstjerne endnu? Ej, det synes jeg ikke, jeg måske gør. Det ved jeg ikke, om jeg nogensinde kommer til at føle mig sådan. Selvom at både New Eyes og Planets er blevet taget sindssygt godt imod og blevet spillet rigtig meget. Ja. Men hvis man går ind og googler Niklas, hvad nummer på listen tror du så, du er? Hvor højt ligger du på listen, hvis man går ind og bare skriver Niklas på Google? Hvor langt nede ligger Niklas Sahl så? Måske nummer... Altså, det er nok ret højt, nummer 3 eller sådan noget. Niklas Bender ligger nok øverst. Nej, desværre ikke. Nej. Eller, desværre. Ja, det var han så ikke. Den øverste, det er Niklas Landin, og nummer 2, det er Niklas Sahl. Er det rigtigt? Ja. Nå, okay, stærkt. Så du er på vej til at blive en stjerne. Ja. Men heldigvis så holder du begge ben på jorden, og det er vi mange, der er glade for. Og du sprang jo egentlig fra dit studie og ville hellige dig musikken fuldstændig. Har du fortrudt det? Nej, det har jeg slet ikke fortrudt. Nej, det er så fedt. Jeg har simpelthen den bedste karriere, det bedste liv, jeg kunne forestille mig, tror jeg lige nu, med bare at kunne få lov til at spille min musik, og så ikke lave så forfærdeligt meget andet end det. Så det er skønt. Så den står på fulltime musik? Ja, det gør den. Det må man sige. Og så er du på radiotur i dag? Ja. Ja, og hvordan går det ellers sådan, når man sådan siger, at nu er du på radiotur? Hvad laver Niklas Sahl ellers sådan en juni måned? Jamen, og jeg har haft en heftig juni måned her. Jeg har været 10 dage i Asien, i henholdsvis Filippinerne og Singapore, hvor jeg var og lavede nogle forskellige sådan nogle promotion ting dernede. Og i virkeligheden så var jeg inviteret derned af de danske ambassader, fordi de havde sådan nogle grundlovsdags arrangementer. Så det var ligesom dem, der faktisk betalte for min tur og sådan noget, for at jeg skulle komme ned og spille. Og så udnyttede vi det jo bare med pladeselskabet, som sagde, prøver vi at få sat nogle ting op og sådan noget der. Så det endte jo med, at jeg var i TV'et i Filippinerne og alt muligt. Og så lige bag så det, så tog jeg til Los Angeles, hvor jeg har været i en uges tid og skrive sange. Så jeg har nærmest gået fra at vågne op i Los Angeles til at vågne op i Aalborg dagen efter. Så jeg er også sådan lidt rundtosset i forhold til tidszoner og sådan. Jeg kan slet ikke forstå det der med, at det stadigvæk er, hvad hedder det, at det er aften her og sådan. men er det fordi, at Niklas Sahl, han simpelthen skal slå igennem i udlandet også? Jamen, jeg ved ikke, hvad Niklas Sahl skal, men jeg vil i hvert fald gøre et forsøg, altså, og det er jo også mere sådan en ude at lave nogle introducerende møder med nogle folk, og ligesom bare lave nogle første spadestik for at se, hvad der kan ske, og så må vi se. Altså, det er en virkelig kæmpe ting, det der proces, og det der med at prøve at komme til et nyt land og sådan, og det er jo også, nu er det ikke fordi jeg skal starte i Asien, nu kom der lige en mulighed der med, at jeg alligevel skulle derned jo, ikke? Og, men det fede er, når man tager på de her ture, at folk de reagerer ligesom meget på musikken i Filippinerne, som de gør her i Danmark, føler jeg. Altså det der med, når jeg sidder og spiller mine sange for nogle i Filippinerne, så er det samme reaktion, føler jeg får, som når jeg spiller det herhjemme. Så det er jo et godt tegn, tænker jeg. Det må man sige. Og som vi sagde lige før, du har haft stor succes med New Eyes og også med Planets. Nu er der kommet en ny single, If I Killed Your Night. Hvad handler den om? Jamen altså, den handler sgu egentlig bare om noget så lidt sindigt som jeg tror, der var en i dag tidligere på radioen, der sagde, kan man sige, at det er sådan en slags hyldest til de moralske tømmermænd? Og så tænkte jeg sådan, det er sgu egentlig meget godt sagt. Det er egentlig meget det, det er. Har du lyst til at spille den live for os? Ja, det kan du tro. Det vil vi gerne. Så gør vi det. I'm walking in the morning light, still a little drunk and so confused, heading home after a crazy night. My feet they hurt and this is not my shoe. I can't help to get the feeling that I've said something wrong, that I've done something stupid. So now I'm writing my confession for the moment where I wasn't me,
give me peace. Ooh, if I made you cry, forgive me, please. Ooh, if I killed your night, always try to keep it casual and look like someone always in control, but that truth is unattainable. So yesterday I chose to let it go. I can't help to get the feeling that I've said something wrong, that I've done something stupid. So now I'm writing my confession for the moment where I wasn't me. Forgive me, please. Ooh, if I made you cry, forgive me. Ooh, if I killed your night, I didn't think it through. I fell into this mood where things get out of hand. Forgive me, please. Ooh, if I killed your night. Broken bottles in my living room, angry message on my telephone. I don't know why, feeling messed up, everything with you. Guess I better call you up and say, forgive me, please. Ooh, if I made you cry, forgive me, please. Ooh, if I killed your, I didn't think it through. I fell into this mood where things get out of hand. Forgive me, please. Ooh, if I killed your night. Ej, hvor var det fantastisk. Tusind tak. Selv tak. Hvor var det lækkert. Et fantastisk fedt nummer, Niklas. Tak skal du have. Niklas, hvordan står sommeren ellers sådan på, hvis man sådan lige kigger i kalenderen? Hvad skal Niklas så det næste stykke tid af sommeren? Jamen, jeg skal ud og spille en masse festivaler, og det glæder jeg mig helt vildt meget til. Vi kommer rundt omkring Nibe, Samsø, Smukfest, Musik i Lade, alt muligt, så det bliver fantastisk. Det bliver en hård sommer. Det bliver sgu nok ikke så hårdt, tror jeg. Jeg tror bare, det bliver sjovt. Niklas, alt muligt held og lykke, og tusind tak, fordi du kiggede forbi. Tak, og tak fordi jeg måtte være.